Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg skal lave en taste-test. Jeg har noget candyfloss, noget pulver og en eller anden drik. Jeg har kun smagt den her jordbær. Og så har vi den her. Jeg har set den inde på YouTube overalt. Og det er en Dubai-chokolade. Og jeg tænker, hvis der er noget den her. Vil du godt lige hjælpe med at åbne? Ja. Okay, så imens kan jeg bare lige... Så kan jeg smage den her, imens min mor lige åbner den. Den er god. 7 ud af 10. Prøv lige at se, hvor pænt den er. Den kommer i sådan en her guldpakke. Og det er mig, der får lov til at tage den første bid. Man kan lige se noget lyserødt. Man kan lige se noget lyserødt der i kanterne. Jeg ved ikke, må jeg bare knække over? Hvad vil jeg se? Ti ud af 10. Kan man så godt? Okay. Smager. Skal du spise det hele? Så vi er tilbage nu, og den her den gav jeg 10 ud af 10. Og det er sådan, det smager ikke af noget, det er helt det lyserøde. Nu skal jeg smage den her. Det er pulver. Noget. Jeg har aldrig smagt den her før. Det er surt. Den giver jeg også en 7 ud af 10. Og jeg tænker, at vi smager den blå candyfloss. Ja, vi har fået en hel pakke. Den ser sej ud. Ja, så er jeg bare. Smager af tyggegummi. Blødt tyggegummi. Det bliver nok 9 ud af 10. Så nu skal jeg prøve det her pulver oven på det her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fik bare lyst. Men jeg klarer det. Og nu prøver jeg at smage. Det tager jeg. Bare. Nej, mor. Den. Smager okay godt. Ja, den er ikke så dyst. Så. Og nu skal jeg lige prøve. Lidt meget. Men lige meget. Ja, jeg ved det. Sådan der. Og så tror jeg, at man bare dypper det nu. Det er i hvert fald sådan. Ej, tænk, bliver det lille? Nej. Wow. Ja. Så jeg har det. Jeg bare lige har han fundet sin ting? Hanna. Min lille søster, hun skal lige prøve at smage en hvide candyfloss. Det smager lidt anderledes. Men anderledes. Men er den god?
smager lidt af noget andet gummibid. Gummibid. Hvad er det, du sagde? Bingeyummi smager. Vent lige, prøv lige at gøre sådan her. Hvor? Og vi tager det her. Og så tager du det. Smag. Smager godt? Vil du have smag om den her, den var sur? Mhm. Er den sur? Mhm. Han synes ikke, den er sur. Min er ikke sur. Det er bare sur. Det er bare sukker. Så det her, det var min yndlingsbund, jeg lige faldet af. Og så var det den her. Så kom de her to. Så farvel!